Som det allerførste her i Edgecamp, så starter vi lige med at trykke på åben, inden vi overhovedet starter med postfilerne. Og når den lige har været åben første gang, så vil I nok skulle svare på Local Documents, og I svarer bare lokal, og I lukker den igen. Det næste, I skal have fat i, det er jeres postfiler her. Og hvis I kigger, så har jeg lagt dem ud til jer lige nu på jeres aktivitetsdrev eller inde på Learn. Men I går ind under Settings her, og ind under, når Settings nu er lukket op, under File Location. Der har vi den her, der hedder Code Generated. Den trykker du bare på, og herude i siden, der kommer en lille mappe op. Ret utydeligt, men den er der. Den åbner du, så sletter du, hvad der ligger inde i den her. Og bare på kryds, og trykker du ny, og så henviser du til den mappe, du nu har lagt. Og så er det sådan set blot, at nu har jeg så ude på. Og så henviser du til den mappe. Nu leger vi den her NL1500 test. Og den har du jo selvfølgelig lagt på dit P-drev, og så har du nok lagt den hen under noget kamp. Men den ligger herinde under, for eksempel når du siger OK, og du siger OK, og du siger OK. Og det er sådan set det for maskinerne. Når du så har gjort det, så prøver vi lige at tænde Edgecamp. Jeg tager bare en fræse her. Det skal være ligegyldigt, om det er en drej eller en fræs. Når din Edgecamp så er åben til det, forhåbentlig, så prøv lige at trykke Create Sequence heroppe. Og husk, det er flueben, der hedder Show All Machines, og nu skulle maskinerne gerne være dukket op. Og det var egentlig det omkring at sætte maskinerne ind, postfilerne ind. Husk nu, så frem der kommer opdateringer til dem, til maskinerne, skal du selvfølgelig ind og opdatere filerne.